Linje klar. Fremad. 2 mand forsvind. 2 mand forsvind. Jeg ser det jo som 2 ting. Jeg ser det meget som en sport, hvor jeg kan bevæge mig, og at det er min motion, samtidig med, at det er, jeg interesserer mig i det historiske og det sociale. Kamppladsen er en ganske almindelig skolegård i Aarhus. 14 unge mænd er samlet for at dyrke deres fælles interesse. I er slet ikke fattet nok. De er alle medlem af vikingegruppen Ask, som mødes flere gange om ugen for at kæmpe med og mod hinanden. Jeg har også været sådan en lille nørd med et skumgummisværd i hånden. Vi startede op i Ask som prøvemedlemmer, når vi begynder der. Og så, det var jo egentlig planen, vi skulle lære noget, og så skulle vi lave vores eget show bagefter, men det var bare så fedt det her, så det fortsatte vi med. Jakob, du er død! Jeg slår dig meget hårdt. Jeg har også spillet legeboldspil i mange år, og jeg har egentlig været mest for at ligesom holde de 2 ting adskilte, fordi jeg dyrker kampen mest i det her kampen og hvad skal man sige, det historiske, autentiske og de der ting. Og i legeboldspillet der er det noget andet. Tidligere var træningen ikke organiseret, men i dag bruger gruppen meget tid på strategiske overvejelser. Okay, prøv at høre her. Vi laver en udenom løb, os 2. Fordi det gør de nemlig også, sikkert. Vi skal have vores overtal, og vi skal beholde det. Jamen, de har jo 3, der kommer til forstærkning. Cool, cool, cool! Nu der har vi mere sådan nogle emner for træningerne. Vi har mere sådan en linje igen, hvad det er, vi skal nå i løbet af et år og træne op. Og ligesom lidt mere som en sportsgren, altså, hvor man siger, at vi skal træne det her hold op til sommeren, og så er det klar, og så fyrer vi vores taktikker af der. Sess, du går ud på yderste venstre og hjælper Benjamin med at slå Torben og Anders ihjel ind den vej. Bare lige inden kontakt. Lige inden kontakt. Og vent. Klar! Fremad! Det er ikke helt ufarligt at kæmpe som en rigtig viking. Jeg vil nødt rense det hele op, men jeg har da fået jeg har da blevet limet sammen nogle gange og fået sat nogle plaster på og lavet lidt tandreparationer og sådan noget.